Sofus Falk. Men det var en del tilbage i 60'erne, eller i slutningen af 60'erne for ambulancerne. Det er flot, hva' Gustav? Ja, det var 58. Ja. Så sådan 64, der var der ambulancerne og redningsvognene, der var. Er det der, hvor I kan se? Op i slutningen af 50'erne, start 60'erne, der begyndte at blive bygget over delen, ikke? Ja. Så det der, det må også have været i den tid, hvor du har været her. Ja, det var det, for det blev bygget, og vi kunne høre hver aften de der lover. Ja. Så, og her, vi har jo stadigvæk modellen, hvordan de havde syntes, det skulle se ud. Ja. Den blev jo aldrig til noget. Det var simpelthen for så fedt, når bygden så stor. Var det sådan, det skulle rigtig se ud? Ja, Det var sådan, de havde troet, det godt ville skulle se ud, men det var lige lidt for dyrt. Så